Jeg synes, det er lidt træls, at den er så lang, at man sådan, at man har ikke sådan tid til så meget efter skole, når først man kommer hjem og sådan noget. Og hvis også man skulle have det der, der var nogen, der snakkede om, at man skulle have sådan noget, det hed, sådan noget ekstra, altså sådan noget hjælp efter skole til lektier og sådan noget. Og så bliver det bare rigtig, rigtig lang dag, synes jeg. Er der nogen ting, du synes, der lyder sådan godt ved den? Jamen, det er godt, at man skal have sådan noget, altså sådan bevægelse hver dag. Det synes jeg er rigtig godt. Hvorfor? Det er fordi, man bliver bare mere frisk i det og sådan noget. Jeg tror, man kommer til at kunne lave mere, når man sådan har bevæget sig sådan lidt mere. Hvor meget ved du egentlig om den nye folkeskolereform? Eller den ikke nye ret meget. Undskyld hvad? Ikke ret meget. Jeg ved sådan, jamen jeg ved, at den skulle sådan være til klokken 3:30 eller sådan 3:30 hver dag. Og så var det der med bevægelse. Men jeg ved faktisk ikke ret meget om den.